brænder nu to legehus af, samme størrelse. Der er lagt en halv balle halm ind i hver af husene. Det ene hus er behandlet med burnblock, og det andet er ikke behandlet med burnblock. Når vi begynder at slukke, så slukker vi med højtryk og en 18,5% opløsning af burnblock. Her ser vi tydeligt huset, der er behandlet, og huset, der ikke er behandlet. Huset, der ikke er behandlet, brænder kraftigt, hvorimod huset, der er behandlet, faktisk overhovedet ikke. Vi har hældt brandbar væske ud over det behandlede hus nu. Som det igen fremgår, ligesom det gjorde med håndklæderne, så går det faktisk ud, lige så snart den brandbare væske er færdig med at brænde. Det første, der bliver slukket med, det er 18% burnblock, og det næste hus bliver slukket med rent vand. Der er en tydelig forskel også i selve vandføringen. Vandføringen er langt større i højtryksrøret, end det er i burnblockrøret. Der bliver brugt langt mere vand, end der bliver brugt burnblock. Der vil vi forsøge med burnblock en offensiv slukning og en defensiv slukning. Det vil sige, at vi forsøger at lave et brandbælte. Vi tænder ind i det ene hjørne, så lader vi det brænde i en responstid, sådan cirka 8 minutter, som svarer til en byallergileje, hvor brandstationen ligger et par minutters kørsel fra byen af. Det tager 5 minutter at tilkalde brandfolkene. Det tager 2-3 minutter at køre derned. Så vi lader brænde i 8 minutter. Kommer frem, så slukker vi med burnblock 18% opløsning. Men først laver vi den defensive slukning. Det vil sige, at vi sprøjter burnblock over det, som ikke brænder endnu, eller som vi ikke vil have brænder mere. Og så laver vi den offensive slukning til sidst. Værsgo at tænde lige. Branden har udviklet sig nu. Der er flere gløder, der er faldet ud. Der er brændt cirka 5 minutter, så nu er der brændt i den anden ende af taget også. Så nu forestiller vi os lige om lidt, at brandvæsenet ankommer, og så begynder vi at slukke med burnblock. Så lige bliver det får lov til at brænde 20 minutter. Så slukker vi halvdelen af taget med burnblock og den anden halvdel med vand. Så man kan se på det tag her, så er det fuldstændig slukket nu. Og det er faktisk lidt overraskende. Havde vi brugt vand, så er jeg sikker på, at det vil forsøge bagefter at vise, at det stadigvæk ville ulme, det vil stadigvæk ligge og gløde. Taget her kan man tydeligt se, hvor det var, at vi lavede det her brandbælte. Der er det jo roligt brændt. Vi går i gang med næste forsøg. Det er meget stærkt lige nu. Jeg kan ikke holde min hånd her, uden at den brænder. Men for at vise, at man ikke går ind i det her stråtag, som står 2,5 meter fra selve branden, så er det sat op her. Det samme er lysene. 2,5 meter her, og lyset er ikke smeltet endnu. Bitte smule. Man kan tydeligt se, at vi har slukket den ene halvdel med burnblock og den anden halvdel med vand. Effektiv slukning med burnblock, og det ligger stadig ude mig rigtig meget med vand. Nu kan vi se forskellen på behandlingen på undersiden, og så slukker vi halvdelen ned med burnblock igen og halvdelen med vand og ser effekten af det. Taget vi brænder af nu er uden Sepatec, altså den brandhæmmende del, der er lagt ind under de andre tage, som vi har brændt af. Så det her er et stråtag, der ikke på nogen måde er brandsikret. Her ser du tydeligt den del af taget, vi har slukket med vand. Der begynder det at brænde op nu. Der er ikke gået andet end 3-4 minutter.
for, at herovre med burnblocken, det er der fuldstændig kontrol over. Den er ved at dø fuldstændig. Der er nogle få gløder en lille smule efterslukning. Taget her med vand skal skilles ad, før vi overhovedet får kontrol over. Burnblock på her. Det er lige her, hvor vi har sprøjtet burnblock på. Vi har ikke behandlet det med burnblock. Vi har kun sprøjtet lidt burnblock på. Man kan se heroppe, at kraften er heroppe, og det er en kraftig strålevej. Så det viser effektiviteten af burnblock. Tak, at du har en kraftig strålevej. Der er en kraftig strålevej. Man kan også se, at konstruktionen den er antændt nu af strålevarmen. Stadig ikke ind i det her. Vi har nu brændt i 7-8 minutter. Der er stadig ikke ind i det der. Konstruktionen brænder. Der hvor vi hælder burnblock på, er det stadigvæk. Der er det stadigvæk helt udbrændt overhovedet. Og nu det er, at vi går i gang med at slukke det henholdsvis med vand og burnblock. Her skal vi sætte ild i en skovbrand, eller en prærebrand er det faktisk i halmen. Men vi har så også sat nogle huse og nogle tagkonstruktioner op. De første to konstruktioner her, det er... Jeg vil simulere en tagkonstruktion, som i princippet jo ikke er ude midt i halmballerne, men op i et hus. De er behandlet i det, vi ikke kan se her, men altså, vi er behandlet på en indvendig side. Med forskellige mængder af burnblock, og så er der en af siderne derovre, som slet ikke er behandlet. Og så må vi se, hvilken effekt det har. Der er lagt en halmball ind i hver af rummene der, som bliver sat ild til for at give en effekt indefra. Derudover så har vi to legehuse, hvoraf det ene er behandlet med burnblock, og det andet er ubehandlet. Denne her demonstration, den skal forestille en naturbrand. Hvor der midt i naturen er nogle huse. Det ene hus, det første vi ser lige her bag mig, det er behandlet med burnblock. Det næste hus omme bagved er ikke behandlet med burnblock. Derudover har vi lavet et brandbælte, som man kan se her. Vi har oversprøjtet halmen her med burnblock. Så vil vi se, hvordan det opfører sig, når nu det begynder at trække herned over branden. Jeg har lavet brandbælte. Det fremgår rigtig tydeligt, at der ikke er gået ild i halmen her, hvor at vi har sprøjtet burnblock på. Det fremgår rigtig tydeligt. Så har vi fået antændt og også lukket noget af det, men det er interessant, at vi kan se det her hvor vi lavede ud midt i halmballerne, som båndet der bandt sig sammen er brændt væk, men ellers så er de jo fortsat intakte. Så det er lidt interessant at se. Det gør jo også en forskel på det. Når du slukker på strålen eller på halmen, så dør den. Den er død bagefter. Lynhurtigt faktisk. Ja. Så den døde hele branden. Der ryger ikke mere. Og huset var faktisk lynhurtigt slukket også med den der tynde blanding. Ikke? Det har helt klart en virkning også, når vi tilsætter massatorer. Ja, det er jo kæft op. Det kræver enormt meget vand. Tak før, så er det første hus er behandlet med burnblock, og det næste hus er ikke behandlet med burnblock. Og man ser tydeligt gennembrændingen på hus nummer 2 dernede på selve tagkonstruktionen, eller tagfladen. Hvorimod er det halm, vi lavede som brandbælte, sprøjtet over med burnblock, overhovedet ikke er brændt. Det, der brænder, det er de handballer, vi lagde midt i brandbæltet. Så dem er der gået ild i, så det, der skulle have været gået ild i selve brandbæltet også, hvis ikke burnblock havde haft den effekt, som det har.